Hej, jeg vil gerne bede om en empanada, tror jeg det hedder. Jeg kalder den bare Mortensen. Jeg føler netop igen, hvor man med passivitet faktisk kan blive bundet. Mere så til løftegiver og tredje mand. Der er de her typer af fortolkning. Et princip eller en fortolkningsregel. Er det fortolkningsregel? Ja. Det er ikke som om, at det skifter til EU-retten endnu. Så det vi skal læse i morgen er ikke EU-ret. Og så tager hjem. Og så spiser jeg. Og så tager jeg derhen. Mm. Og
finding out for themselves if they're on the right path or no, because it's been beneficial to the achievement of your goal. A good thing. Happy as hell. Yeah, true, true. Han vil ikke hjælpe os. Han vil han ikke. Det han har sagt, han har han sagt, og så siger han det. Wow. Jeg var sådan, det var helt blankt der. Det var sådan helt, jeg kunne ikke engang forestille mig det. Jeg har lagt mærke til, ved noget med mig og de venner, jeg sådan har meget tæt på mig, det er, at de tager livet og sådan noget seriøst, men de tager ikke sig selv seriøst. Ja, det er det. Det er godt. Ja. Det er en virkelig, virkelig god trait. Ja. Vi vil gerne, vi har passion, vi har mål, ja. Osv. Og du har meget disciplin. That was. I wish. Men på den forhandler ikke at poppe op, så simpelthen det er jo altså, ja, man bare får.
ikke rigtigt, hvad du sagde, ikke? Så sagde jeg, altså... Jeg synes, det var useriøst hele vejen. Det har jeg jo. Du må ikke spise, ikke? Men den er lidt tung. Den chokolade. Men altså, den med solbær, den er skummel, ikke? Ja. Nå, okay. Det er også nogle, man kalder racistiske udtalelser, trusler om vold, og endelig det er, at der er nogle andre hensyn til informationsfriheden i...